Hej, jeg hedder Henrik, og jeg har en god idé til dig, eller et godt tilbud til dig, som går i 4. til 6. klasse her i Brøndby Kommune. Jeg står på Ungdoms- og Musikskolen, og for anden sæson, så skal vi lave et teaterhold for dig, der har lyst til at være med til at skabe vores helt egen teaterforestilling. Der er teater hver eneste torsdag fra 16 til 18 her på Ungdoms- og Musikskolen, og hvis du har lyst til at være med, så prøv at komme ned forbi. Frem til midten af januar, der øver vi os i forskellige teaterteknikker, leger en masse lege, indprøver en masse små forestillinger og øver en masse. Når vi så kommer med i midten af januar, så finder vi på den forestilling, vi skal lave, som vi selv er med til at skrive og lave til vores helt egen forestilling. Vi skal spille den nede på Kilden i slutningen af maj måned. Så jeg håber, at du kunne have lyst til at være med. Kig forbi. Det er helt gratis og helt frit, og du kan altid sige nej tak igen. Det var ikke lige noget for mig, men kig forbi. Måske kunne det være noget for dig. Måske var det sjovt. Jeg håber, vi ses, og tag en veninde eller en ven med. Hej hej.